siger vi lige frygten grim. I morgen der skal vi alligevel ud og have noget foodparty på en partybåd og der er noget at dykke og en hel masse ting, der kommer på video. Klokken er 1:15, og vi magter sgu ikke mere. Vi sidder bare på det dæk her, pisse varmt, og ikke en skid at lave. Dag 20, strandet på den her båd. Det kommer aldrig væk. Så hvis der er nogen derude lige nu, som der har en helikopter, der gerne vil tjene 20 euro, så kom ned og hente os. Lige nu. Vi kommer aldrig nogensinde af den her båd her, gør vi. Vi er trap for evigt her. Og musikken er stor. En fiasko. Mildest talt, en fiasko. Dykker ind under bagfra, så kommer op. Ja, ja! Ja, ja! Morgen, dag 4, eller dag 3, eller hvad fanden det er, det står på skærmen nu. Det er onsdag. Ja, det er onsdag i dag. Hvad fanden skal vi ud og foretage os nu, drenge? Irish shit. Ude på den båd der. Ude på den båd der. Skal vi ud og lave noget curb stop? Og så hvad så, Rune? Hvad skal jeg så? Jamen, så skal vi have nogle øl, og vi skal hoppe i vandet, og vi skal se nogle caves, og vi skal se lidt af hvert. Det bliver lidt crazy. Jeg må ikke cliff dive. Det er lidt nederen over, men ikke det bliver en god tur alligevel. Og så er der foam party. Så er der hvad? Så er der foam party. Ja, så vi skal bare... Der skumfrisk gutter. Ja, det skal nok blive crazy. Nu må vi se. Hvis det ikke for at være en idiot, men jeg tror sgu ikke, vi kommer forbi her. Giv ham hornet! Vores buschauffør kan ikke køre bus. Vores buschauffør kan ikke køre bus. Så sidder jeg her og spiser lasagne. Og hvad er det? Jeg drikker cola. Hvad er det, den siger? Det er nær. Jeg gad godt se hej. Jeg kan se fra båden. Jeg gad ikke hoppe ned og se en hej. Jeg vil sige det samme, at vi har en slået. Hvad er det? Ja. Jeg vil gerne se delfin. I den sinde, hvor jeg kommer så tyrer den bare ud, mand. Fuck dem. Nu skal jeg fandme huske, at jeg ikke har tabt min punkt af en mobiltelefon. Hvor fanden er min mobil henne? Nå, det er sgu da den, jeg har i hånden. Det der, det skal være. Hvorfor er den Davy Jones, der er næsebror? Prøv at se ham der til højre, der han har ingenting, han er normalt. Og så ham der over til venstre, der han er bare lige en lille okse. Ej, vi skal så kigge. Nej, hvor kan jeg så yes, Har vi? der hvad? Har vi betalt resten? Nej. Det kan godt være, at du kommer foran penge. Ja, ja. Så nu. Gambarbe. Vi er kommet ind på båden. Hold kæft, der er mange, mand. Skal vi endnu en tak op? Der er jo ikke flere pladser. Der er ikke flere pladser. Jeg skal ned der skal ned. Sidder her? Hvorfor sidder her? Hvor ikke kan sidde der? Det må vi nok gerne. Vi kan bare sidde ude ved din dør. Skal vi ikke bare sidde her, ja? Det er ikke højt. Det er ikke rigtig... Det er ikke en rigtig partybåd uden en lille hund eller hvad det. Fuck, den er sød. Og den gør bare, hvad der bliver sagt. Ja. Det er nice. Sådan noget. Det er kællingerne, de burde gøre, mand. Gør, hvad der bliver sagt. Følg mændenes befaling. Jeg tror, vi er på solstik. Waste sharks. Jeg bollede dig i går. Jeg bollede dig i dag. Men i morgen kommer jeg ikke til at bolde kælling. Der kommer jeg til at bolde en anden kælling. Fordi det er allermest lyst. Jeg bollede hende i går. Jeg boller hende i dag. Jeg boller ikke ham i dag. For der er en ny Rune, der skal have.
Det kunne altså være meget fedt at få sådan en story, hvor man står ud over her som ikke. Vi mangler lidt sejl. Ja. Det ser så forkert ud. Det ser så forkert ud. Kæmpe sejlbåd uden sejl. Så er det sjovt nok ikke en sejlbåd. Men det skal jo være en sejlbåd. Shark Hunter 101. 小时候啊，生过时尚我有冰淇淋 Silas 冰淇淋 Ja, hvad gør du først, når du ser en haj? Jeg hopper ned på den første hop. Okay. Ja. Når jeg spotter den, det kan jeg nemlig. Ja. Og hvad den ikke rummer, så jeg spotter den. Ja. Så hopper jeg ned, og så i det jeg lander, så får den bare en people's elbow fra den anden verden. Så bliver den sådan lidt omtrykt, så tager jeg bare rundt. Så kvæser jeg den. Og så til sidst, så laver jeg vandpladsen. Mens jeg fucking losser den i hovedet, og så virker det. Hun tror jeg er sindssyg. Ja. Hun tror jeg er sindssyg. Ja. Kigger bare på mig og siger, imens jeg siger Ja. jeg har aldrig oplevet det, som der er så korrekt til. Solen den gør fandme noget ved dig. Sagde mig også skarp hernede der. Jeg tror vi indekset det på 7, tror jeg. Ja, jeg tror også det der omgang. lige over solstik. Mikroen. Jeg ved Jeg det er sgu bange ikke. for, at bilen er tilbage, at den siger knækker, og jeg bare falder bagover. Seriøst, lad være med det der. Jo. Den er på 5. Jamen, nothing. Den er også kun 20 over 10. Ja. Når man begynder at blive efter med det. Kunne man ikke godt gå ned og så få noget at drikke, mens vi står her og venter? Ikke tørst. Jeg er også virkelig tørstig. Holy shit. Når nu tager den afsted. Hvor gang er du derovre? Det virker det som om, og han står deroppe og cranker. Jamen, vi er bare blevet siddende her, hvis vi henter noget rigtigt. Men det er også gratis. Det burde det være. Så skulle det ready. Så Vi kan godt hente noget rigtigt, så holder jeg plads. Ja, det er Tyrkiet, brother. Du må gøre som helst. Kom med skummet. Ja. Der var en eller anden, der går ud i et badekar, tager en håndfuld op af skummet, så bare lige løber ind igen. Nu overhælder vi alle sammen. Nu er der bare fucking fart på. Vi kan bare derud. Ja, for fanden. Fed musik. Fed musik. Autoretard. Jeg kan huske, at vi sagde i dit mellemnavn, det var retard. Jeg sagde, what? My third name is retard too. Ja, det er fordi, hun hedder... Retard? Ja, retard et eller andet. Retard eller sådan noget. Ja, retard eller sådan noget. Og så skal jeg bare... What? My third name is also retarded. What a match. Kan vi få deres DJ? Ikke have deres råd. Wow, okay. Det er med de forkerte båd. Der er ikke rigtig særlig mange med det der. Jeg tror, vi var jo til en cave nu. Har du lov at håbe? Ja. Var der en cave lige der før? Det var fandme der, vi var oppe i går. Ja, ja. Ej, det var der, vi ikke måtte komme ind. Det er helt vildt. Hvis jeg ikke vidste bedre, så skulle jeg tro, det var en billig tur. Den tager 2.000 år at bygge. Var det 2.000 år, den tog at bygge, eller hvad? Ja. Rom blev ikke bygget på en dag. Det er ikke det, man siger? Jo. Nej, man siger, Rom blev ikke bygget på en dag. Nej, ja. Hvis du ikke kan holde til det, så har du over sådan. Det er det, jeg siger, mormor. Hold dig munter. Ja, fandme, der skal man langt op der, synes jeg. Ja, det er okay. Ja, okay. Hold nu kæft, mand. I don't like mice. Fuck dårlig majs. Jeg elsker majs. Var det ikke... Gjorde du det så? Det gør det så ikke. Jeg er bare vant til at sige nej til det. Jeg gider bare ikke. Jamen der, jeg tror, I hører ikke sælgerstemmen. Det er bare nej. Det er godt drikke med alkohol. Ja, same. Jeg bare save mig i jorden. Jeg kunne fandme godt døde en fransk lige nu. Okay. Du har fandme snakket om det hver dag, siden vi ankom. Prøv at godt tage fransk lige nu. Can I get a French hotdog? Du går bare mok, når du kommer hjem igen. Du går bare ned i... Det første jeg gør, det er at gå ned til Burger Free, og så spørger jeg, om jeg kan få en fransk med det hele. Ja. Og så efter den kan jeg lige få en mere. Og den skal være klar på 2 minutter, når jeg er færdig med den her. Ja. Det er fucking sindssygt. Bjerggider ikke. De kan bare stille sig på det der. Så kan du kigge op på et bjerg, totalt random. Så står der bare en ged derovre. Ja, det er selv, mand.
Ej, der skal ikke op i vandet, og vi sejler videre. Hvad er det? Hvad er der? Hvad laver han? Hvad satan? Hvad fanden vil han? Der er sgu da en, der har været i Netto deroppe. Hvad satan? Ja, det er en Netto-pose. Er det ham der? Rune! Netto-pose. Netto-posen deroppe. Det er en fucking Hello Kitty. Hvem er det? Hey. Han bor derinde eller sådan noget. Jeg ved man ikke, hvad det er. Nu kommer der en Oh my god. Jamen det var nok der de boede eller sådan noget, det ved jeg sgu ikke. Jeg tror nu de sejler om på den anden side, og så spawner det deroppe. Så de går igennem bjerget? Ja. Og der er vej, de har lavet sådan en cave igen. Nå, jamen vi går ud fra at de spawner ved at gå ind igennem den klip der, og så spawner de om på den anden side, er det ikke rigtigt? Jo, det er deres hjem. Ja, det er deres hjem. Hvad fanden? Det er sgu da der man kan svømme ind, tror jeg ikke det? Hele vejen derover. Det skal jeg fandme ind og undersøge. La la la. La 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 la. Ja, ja. I er fucking spawnet. Det er fandme planlagt der. Han kravler kraftet med længere op, men... Du er flip! Backflip! Det er fandme ikke et backflip, det der. Og du troede, det var dig, der skulle det? Havde du gjort det? Skuffende. Havde du gjort det? Deroppe, jeg fandme ikke deroppe. Nu skal du holde øje, Nikkel. Hegn, den kommer. Kom i, basta. Hvad sagde det? Fuck, man, alle sammen, de blev bare pranket af båtmanden. Jeg troede fandme lige, at jeg skulle op og slås. Fucking chillet, jeg lige snakker om det delfin, og så siger de dolphin. Så kommer der sandelyden bare. Ja, indtil videre så har det været i starten en meget stor skuffelse, den her tur her, men jeg synes, den begynder at gro lidt på mig. Chris og dem, de hopper nu. Ja, spring nu for helvede da. A few moments later. Klokken er 1:15, og vi magter sgu ikke mere. Ja. Det barbecue vi fik, det var spaghetti og noget kylling og noget brød. Virkelig bare spaghetti, det bare smasket i munden. Altså du kan smage olie, det er så fedt ud, at du ikke engang kan tage din gaffel og stikke den ned i og køre rundt om det er så fedt ud. De bruger så meget olie her, det er sindssygt. Olie i alt. Ja. Det vi venter på nu, det er bare, at der er de 2 timer, de kommer til at gå på 2 minutter. Sådan at vi bare kan komme hjem, og så Skal jeg fucking ramme poolen, ja. Jeg tror allerede, at der er nogen af os, der er blevet solbrændt. Jeg er i hvert fald blevet solbrændt. Ja, jeg er ved at blive solbrændt på skuldrene og nakken. Panden er det også blevet lidt. Nej. Min pande, den er i hvert fald solbrændt, det kan jeg mærke. Også mine kinder. Så
Panden er solbrændt, kinderne er solbrændt. Næsen er heldigvis ikke, jeg er ikke Rudolf. Og hele nakken og skuldrene er solbrændt, kan jeg mærke. Så very great. One eternity later. Dag 20, strandet på den her båd. Jeg var aldrig væk. Jeg begynder lige så stille at blive så tørstig og sulten, at Christian ligner en ren snæk. Vi sidder bare på det dæk her. Og ikke en skid at lave, og mennesker flyver forbi os. I hvert fald holdt brød på jorden. Ja, jeg var lige ved at blive skudt i hovedet af et stykke brød. Det burde jo være fedt, men det er så overbrugt, at det er fuldstændig på hat. Der er ikke noget. Altså der er måske 50 på den båd her, der ikke er nogen steder at sidde. Hvad er det på båden? 250? Ja, og de er så inconsistent i musikken. Og alt det der med, der er cliff diving, så var det jo mere, at vi skulle se nogle cliff dive. Jeg vil ved med, det har jeg også sagt til andre, at det der foam party der, det bliver højst sandsynligt bare, at vi ser nogen af et foam party, og det ikke sker for os. Så, fordi det er godt nok mange kids og ældre mennesker, der tvivler på, at der faktisk kommer foam party. Og jeg vil gerne hjem i poolen. Det var også skærmt. Og sidde den fucking Malibu Cola i hånden lige nu. Ja. Malibu Cola, bare lige ind. Bare sidde i poolen og... Fint, du må have en drømme. Det er bare hjem. Det er bare gøre hjem. Vi har også diskuteret flere gange, om man skal stoppe en speedbåd eller et eller andet, der kan sejle os ind til land. Vi tager en taxa. Ja. Men det er sgu lidt dumt, fordi vi har sgu noget gift, der venter, når vi kommer hjem herfra. Vi er fandme villige til at betale en knaster, for at komme væk. Så hvis der er nogen derude lige nu, som der har en helikopter, der gerne vil tjene 20 euro, så kom ned og hente os. Lige nu. Vi er lande på hotellet. Ja, så skal I altså lande os på hotellet, så får jeg ikke de 20 euro der. Og i går og i forgårs, der var vi så hyped på at komme på det her. Men altså på en eller anden måde, jeg tror godt, vi alle sammen vidste, lige så snart vi havde snakket med dem, der var et eller andet, der var skæn ved det her. Så 150 på mand. Ja, 150 på mand. Altså, jeg sad og tænkte sådan barbecue. Så får vi sådan, ribs og alt muligt. Altså, så det første vi kommer ind, og de tilbyder os, det er en majskold. Altså, det kunne have været fedt. Men vi har ikke noget sted at sidde. Hvis vi havde det, så tror jeg, vi altid er fint. Fordi vi kan jo hoppe fra båden og fucking langt op, hvis man vil det. Ja, men så sagde de også, at vi ville komme til alle mulige caves, hvor vi kunne dykke og sådan. Det har jo bare været fucking midt. Så havde hvor de bare stoppede her. Nu kan jeg jo blive. Ja, det var sidste mand i køen. Fucking olie på salat. Fucking olie på salat. Hvad er det her? Det er det der kylling der. Ja, men der kommer en update, hvis der sker noget andet ellers. Så husk, hent os med en helikopter, 20 euro. Vi kommer aldrig nogensinde af den her båd her, gør vi? Vi er trap for evigt her. Og musikken er stor. Fed musik. De laver de fucked up remixes, altså jeg har aldrig hørt de her sange igen. En fiasko. Mildest talt, en fiasko. Hjælp os nu. Vi er egentlig efter lang tid på vej ind i havn for at komme af det her ski. Det er fandme næsten ligesom en bakke sea-line det her. Ja, det er det bedste, der er sket i dag, det kan jeg godt fortælle dig. Helvede ikke også. Hvor lang tid har vi ventet på det her? 4 timer. Siden 4 timer. Det der med at komme og hente os med en helikopter, det behøver jeg ikke alligevel. Men det var en god tanke, hvis jeg havde tænkt, at jeg gør det. Nu skal vi bare på en taxa, så skal vi hjem. Og hjem og have noget at æde. Vi skal hjem og have noget at æde nede i snackbaren, snackpokkeren. Fucking drinks. Ja, vi skal have nogle drinks. Så skal jeg gå i poolen og komme af med alt det her fucking salt her. Så jeg føler mig som en menneskelig saltstang. Jamen, det er også, man behøver altså også bare alt det salt, der er i luften, når du er ude på havet. Det er fuldstændig sindssygt. Vi ses ind på hotellet. Vi kommer tilbage på hotellet. Det tog
30 minutter at køre 4 kilometer. De 5 pladser, en eller anden spottede, det var åbenbart rent solstik. Det er Niklas Silas. Det var Niklas Silas solstik, som det var, der var spottet 5. Hvad fanden sker der? A few moments later. Sværligt, jeg gider en, der hun gad at holde sin kæft. Jeg får den der lige ned i halsen på en hjemme. Ja, jeg er også tiltet af helvede til, på grund af at den skide fucking tur hjem fra, hvad nu det hedder, fra båden der. Det var altså 4 kilometer eller sådan noget, vi kørte. 30 minutter! Altså, hvad fanden sker der? Ja, altså latterligt langt. Nej, kind of fine, fordi snackbaren den lukker kl. 16. Og så kommer jeg op i snackbaren, og så får jeg sidste burger, der er tilbage. Og en pizza og pomfritter, så det redde lige mit humør lidt. Ja, det redde hans humør, men jeg kom derop, jeg fik nogle halvlungne pomfritter og en pizzaskorp. Og det var det. Så må vi være lidt hurtigt næste gang. Men vi skal bruge nogle pladser. Det skal vi få. Ja. Det er lidt fucked der, men vi finder lige nogle pladser. Vi fandt 3 pladser. Vi kunne ikke finde flere. Solstikken den er ramt. Jeg tror planen for i dag, det er at... Jeg tror planen for i dag, det er at vi... Måske jeg har fået rimelig meget sol. At vi drikker... Ja, vi drikker os i jorden, og så går vi et eller andet i aften. Jeg ved sgu ikke, hvad fanden det er, men det får vi at se. Vi finder ud af, når vi begynder at drikke. Ses. Så Chris, hvad er det, vi oplever nu her? Jeg aner det ikke, der med nogle fucking krummer. Jeg ved ikke, om der er en eller anden sultan på vej, eller hvad fanden vi er i gang med at tilbyde, men så er sådan 5 minutter nu i hvert fald. Er de blevet det? Jamen, winning Alanya. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Nå, vi begynder at drikke. Nikkel, han har det ikke så godt. Han ligger oppe på værelset. Og vi er fuld fart fremad. Vi tager noget bustur her. Chris og jeg har allerede været igennem 3 stykker hver. Og Klim, han gik igennem med kun at skulle drikke 1 eller 2 gange. Hvad var det, Klim? Hvor mange gange du drak? Det var 1 gang. 1 gang drak han. Og lige nu der bliver Rune, han bliver lige stille slagtet. Nej, han vandt lige. Nå, ja, han vandt lige, men ellers så hvor meget drak han? Han har drikke måske 10 år. 10 år. Hvorfor fanden er den så ikke væk, den der? Nå, okay. Mix op. Du kan ikke chiller bare. Hvis du vælger at vinde, så skal du bare lige sådan vente på, at jeg er færdig med at vinde, og så drikke. Jeg tror, bartenderen er træt af Chris og jeg, på grund af, at vi har været oppe og hente rigtig mange af de drinks her. Jeg har allerede kørt igennem 3 af dem, og så er det de 2 ekstra der, og Chris han kørte igennem 4 af dem, og de 2 ekstra der, det var kun på 20 minutter. De tror måske, vi er nogle små alkoholikere, men det går sgu nok. Vi fortsætter jo selvfølgelig med den her stil her, indtil det er, at en af os ender i poolen. Yes. Snakkes ved senere. Okay, vi har siddet og drukket herinde ved baren i nogle timer nu. Fandt de der polakiske kvinder der, og så drak med dem. Men nu har vi simpelthen fundet en af de der tjenere, som der hedder Burak, som der er meget en crazy motherfucker, som der har allerede stemplet Rona og jeg som... Ja, han er ultra selvfed. Han har allerede stemplet Rona og jeg som big boys, og resten af crewet som little boys. Det har Raxon fået nok af. Og hvad har Raxon så gjort? Jeg udfordrer ham til beerpong 1 mod 1. Hvem end der taber det? Den er boller i din mund! Ja. Hvem der taber er basically fucked resten af ugen. Ja. Der skal smage. Ja. Så Kender du min nat? nej, han er rimelig godt plødet. Det er ikke så godt. Men Det der rammer bedst. det er der han rammer bedst. Så derfor, det I kommer til at se næste, det kommer til at være nok, jamen, det kommer nok til at være de bedste clips af beerpong, I nogensinde kommer til at se. Ja, bare for noget. Jeg siger bare, at sidste gang vi spillede beerpong hernede, det var her forleden. Thank you so much. How much do you have? What? Men det I kommer til at se næste, det er rigtig gode skud, rigtig god beerpong. Og Verdensklasse beerpong. verdensklasse beerpong. Her står du. Ja, sidste bold. Wow. Nej, jeg er travlt der. Og der er en eller anden, der ryger hash. Ja, det er dig. Ja, det lugter sådan. Der er fandme en sækkevogn. Hallo, kig. Prøv lige at stille om på det. Fucking sækkevogn. Der er en sækkevogn. Vi kører den. Kan vi use den sæk? Frækken. Så køber mig. No, I can't sit on that. If I sit on that, I'm
Kan vi have nogle børneskole? Nej, så siger han bare, at Oh, so close. Gør det, du er. See you, Budak. Let's go, bro. Nice job. Thank you. Du skal jo snart ramme, Chris. Ej, han tager skolen på den. Ej, det var til Messi. Til Messi. Solen ved regn. Budak, kom. I'm looking like a fucking retard person. Solen er i vejen! Bomser. Solen er i vejen! Go! Go! Runde! Du hætter han 3. Oh shit. Jeg skal lige kaste. Kan man lige kaste? Kan man lige kaste? Ja! Ja. Hey, redemption. Little boy! No, it's alright. Winner, chicken dinner. Okay, så skal den på flå. Hvad har du at sige nu som vinder? Little boy! Nu er jeg ikke en little boy mere. Nu er han little boy. Ja, big boy. Så flere på en konge. Jeg kan sige. Ikke kun i Danmark, men også i udlandet. International champion. Nu vil jeg drikke 3 drinks, så det ikke ramt. Bare lige for... I need a break. Det var fucking godt.